Vores opgave er at analysere, hvordan den økonomiske krise har påvirket vores velfærdssamfund. Først vil jeg lige starte med kort at redegøre for velfærdssamfundet, eller vores velfærdsstat, og så vil vi bagefter uddybe ved hjælp af det økonomiske kredsløb. Velfærdssamfundet, det går jo ud på, at der er, at staten sørger for de her forskellige subsidier til befolkningen. Det er sådan noget som overførselsindkomster, SU, pension, efterløn, kontanthjælp, alle de der ting. Og så offentlig transport, busser og toge osv. Uddannelse, gratis uddannelse kan alle få. Og sundhed, sådan noget som gratis sygehus og sådan noget. Yes. Det økonomiske kredsløb, det går ud på, at vi har alle de her områder, som er afhængige af hinanden og hænger sammen. For eksempel så staten, de køber varer af virksomhederne, og sådan noget som erhvervsstøtte. Det giver staten til virksomhederne, og omvendt, så betaler virksomhederne skat til staten. Det samme kan man sige her, hvor husholdningen betaler skat til staten, og vi modtager så de her offentlige ydelser af staten. Mellem virksomheder og banker, der foregår der udlån, og indlån, altså virksomhederne låner penge af bankerne og har opsparinger og sådan noget i bankerne. Og det samme mellem husholdning og banker, der foregår der også udlån og indlån. Ja. Og hvor husholdningen også har opsparing af bankerne. Til sidst så er der mellem husholdning og virksomhederne, der husholdningerne, de køber varer ved virksomhederne. Ja. Varer. Og virksomhederne, de betaler løn til deres medarbejdere. Så dem og sådan der. Og så er der det her, det sådan, skal ses som hele Danmark, hvor udlandet så er hernede. Og der foregår så eksport til udlandet og import. Og den her import, den er så også til husholdningen, hvor vi så også køber, altså kan købe varer direkte fra udlandet og sådan noget, husholdningen. Ja. Yes, jamen vi har fået til opgave at finde ud af, hvordan den økonomiske krise har influeret vores velfærdssamfund i dag. Og med det synes jeg, vi skal starte med at have fokus på bankerne, som udgav de her, eller publicerede de her lave rentelån, altså afdragsfri lån, som gjorde det attraktivt at begynde at tage lån. Det betød så selvfølgelig, at der var flere, der lånte de her penge til at få nogle fede boliger. Og fordi at der var så stor efterspørgsel på de her boliger, så blev boligpriserne selvfølgelig også ved med at stige markant. Det der så skete, det var, at hvis der var en person, der købte et hus her og solgte her, så ville man jo tjene det her interval. men problemet var bare, at der så også var nogen her, der begyndte at købe nogle boliger. Og det vil sige, at og det er så her, at boligboblen den bristede, og at alle boligpriser blev ved med at falde brat. Og det vil sige, oveni at man havde brugt den her eller lånt den her store gæld fra bankerne, så ville ens husværdi, boligværdi, så også falde
i det her interval. Og det betyder kæmpe gæld. I det, at husholdningerne ikke kan betale deres gæld tilbage til bankerne, så blev de jo nødt til at gå konkurs. Men det har ikke kun en betydning for dem, der ikke kunne betale tilbage. Altså, der er jo mange mennesker, der har haft, opsparinger i de her banker. Og når de så krakker, så mister man bare de penge. Og det vil sige, at altså, der er jo ikke sådan en gensidig dealkørende rundt imellem de to. Og det vil sige, at når man ikke har særlig mange penge, så må man skære sit forbrug. Det vil sige, at man køber ikke særlig mange varer. Og det vil sige, at virksomhederne bliver nødt til at skære i deres i deres budget. Og det vil sige, og det er jo ikke kun i forhold til, at man de skal skære, altså det er jo også i forhold til udlandet, at man at eksporten er også blevet mindre i det, at alle de ting, som vi har skrevet i vores redegørelse i i USA med subprime-lånene og så videre, at de, altså det også gør, at de, altså at de her virksomheder heller ikke kan betale så meget til udlandet, specielt USA. Og det, altså det skaber jo færre arbejdspladser, fordi de bliver nødt til at skære i deres budget. Og det vil sige, at der bliver flere arbejdsløse, og det har i sidste ende stor betydning for vores velfærdssamfund i det, at at der er flere, der skal på dagpenge og kontanthjælp osv. Her har vi familien Hansen. Det er en glad familie, der har en fast økonomi. Grundet recession i samfundet har herr Hansens arbejdsplads ikke længere råd til at have ham ansat, så de er desværre nødt til at fyre ham. Hansen er nu ledig på arbejdsmarkedet, og spørgsmål som, hvordan familien fremadrettet skal få økonomien til at hænge sammen, frustrerer den lille familie. Heldigvis for familien meldte Hansen sig ind i en fagforening for et år siden, hvor han hver måned har indbetalt et beløb, som skal sikre ham og familien i sidste ende til en nogenlunde økonomi, da han i dag står uden fast arbejde. Det første Hansen gør som arbejdsløs er, at han melder sig ledig hos sin A-kasse, så han hver måned kan få udbetalt et bestemt beløb i 2 år, nemlig dagpenge. Dette beløb er heldigvis for familien større, end hvis han bare modtog kontanthjælpspenge. Familien er nedtrykt, og det tærer på Hansens selvtillid, at han ikke føler, at han bidrager til staten. Tværtimod, han tærer på staten. Familien bliver lige så vel som Hansen ham selv påvirket. De har ikke råd til de samme ting som før, og de sparer. Det betyder blandt andet, at børnenes fødselsdagsgaver bliver væsentligt mindre, og de må af og til gå i genbrugstøj. Der er heller ikke længere råd til sommerferie. At Hansen er blevet arbejdsløs er en tragisk situation, som desværre sker for rigtig mange danskere årligt. Siden finanskrisen i 2008 er ledigheden bare steget. Derfor står Hansen ikke alene. Dette er en stor ballast for staten, da den skal udbetale flere subsidier til de ledige hver måned. Dette gør i sidste ende, at den danske økonomi har set bedre tider. Denne graf er en oversigt over antallet af ledige fra 2003 til 2012. Grafen viser, hvor mange ledige der var per 1000 personer for hvert år. Overordnet set kan vi se, at ledigheden var væsentligt faldende indtil 2008, hvor ledigheden begyndte markant at stige. Dette er krisen, der har sat sine spor, og som afspejler den stigende ledighed de følgende år.